Mit navn er Peter, jeg er teknisk chef hos Novio. Vi producerer flasker og kapsler. Min rolle i firmaet det er at udvikle blandt andet nye pakkemetoder, nye kontrolsystemer, men det kan også være at opbygge og igangsætte nye produktionslinjer. Vores produktion er opdelt i 3 typer. Vi kører almindelig blæsning, så har vi sprøjtestøbning, og så har vi strækblæsning. En typisk produkt vil være en flaske med en tilhørende kapsel. Og den største udfordring på de fleste flasker vil være det, vi kalder spot-sortet og enstøbs snavs, som opstår i en forbrændingsproces under fabrikationen, som man ikke ønsker selvfølgelig på produkterne. For at ikke det kommer ud til kunden, så bruger vi missionsystemet til at gå ind og detektere fejlene, så vi kan pille dem ud. Det gør så også for eksempel, at man kan genbruge mere. Jeg har også prøvet andre systemer, men jeg kunne godt lide først og fremmest deres måde at opbygge tingene på. Og så sidenhen har jeg så fået en stor support fra dem. At de er altid villige til at hjælpe og komme med en god idé til en løsning på problemet. Vi har 5 anlæg af FH 2050. Den kan betjene op til 8 kameraer, og den bruger vi primært til at lave en all-around inspection, altså hvor vi kigger for pletter på flaskerne hele vejen. Men den kan også ydermere betjene topkameraer, hvor vi kigger på halsens udformning. Altså det, der de vælger også på, det er, at vi som regel siger, at der er ikke noget, der er umuligt. Det vil altså pakkemetoder eller meget specielle krav for kunderne, som måske ikke er helt standard. Det der med at gøre tingene på en lidt anderledes måde, og så måske for eksempel sige, at der skal være vision på alle vores linjer. Vi vil ikke have pletter ud på vores flasker. Altså, det kommer altid, men hvis vi kan pille dem fra inden kunden får, så er vi nået rigtig langt.